Lytter du til musik? Ja, det gør jeg. Det gør jeg. Jeg spiller næsten hver eneste aften. Du spiller også musik? Nej, altså... Nå. Nej, lytter til musik. Ja. Hvilken Men i modsætning til, skal vi sige, da jeg var i jeres alder, så er mit blevet klassisk musik. Okay. Så, Ja. og det er altså både CD og så videre. Ja. Har din musiksmag ændret sig? Lyttede du til noget andet, da du var yngre? Nej, jeg tror det egentlig ikke. Det er mange gange vel nok det med musik, ligesom hjemme der. Jeg er fra et, skal vi ikke sige, jeg ved ikke om det forstås, et gammeldags aristokratisk hjem. Forstået dengang, der sagde man, det var et hjem med klaver. Okay. Jeg ved ikke, om I forstår, hvad jeg mener. Jo, jeg tror godt, Og selvfølgelig så kan man have mange forskellige udgange, og som unge mennesker med det der, om det er klaver. Nej, jeg er opdraget til det andet. Ja. Det er jo individuelt. Ja. Tror du, der er forskel på kærlighed eller at have et forhold, når man er på vores alder, eller når man er på din alder? Så nu skal jeg jo så tillade mig den frækhed og spørge jeres alder. Jeg har fortalt min alder. Vi er 16 begge to. Ja. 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 Det burde jeg sådan set også have gættet mig til, der blev sagt. Men det var fru Karin sådan lige i forbifarten, sagde hun 9. og 10. klasse eller sådan noget. Ja, 10. Ja, så skulle jeg nok kunne finde ud af det. Ja, undskyld. Mit spørgsmål, det lød. Tror du, der er forskel på kærlighed, når man er på vores alder, eller når man er på din alder? Nej. Det tror jeg faktisk ikke. Den kan være, og så kan jeg jo så sige, at den kan være mindst lige så dyb, når man er 15 år, som man er i min alder. Ja. Nu tænker jeg, at det her, jeg mistede som sagt min dis for 6 år siden. Og nej, kærligheden jeg havde der, for det her vi jo alle sammen som 15-årige, eller rettere sagt, der mødte jeg den. Nej, der er ingen forskel, i hvert fald ikke for mig. Nej. Har du nogle hobbyer eller interesser? Noget du går op i? Jeg er historiker. Okay. Og jeg er, nej, det er i historie. Det har jeg også været i fysik, matematik, men altså, nej, historie. Jeg har den lykke, at jeg har en svigersøn, der er pensioneret lektor, også i historie. Så telefonen, den er der hele tiden med historie. Og jeg skal ikke længere tilbage ind i aftes med en time med Roms endeligt. Ja. Jo, jeg er historiker. Ja. Så har vi noget om venskab. Hvad betyder venskab for dig? Jeg ved ikke, om jeg fik fat i ord. Hvad betyder venskab for dig? Venskab kan jo defineres på mange måder. Der er nogen, der kalder det venskab, når man sidder og rafler på et værtshus. Det er ikke venskab. For mig, der skal venskab være, nu er jeg altså, jeg er ikke højtravn. Venskab, det skal være båret af noget hjerteligt. Ja. Altså, hvis ikke venskab er dybt, så væk med det. Så er det ikke andet måske kammeratskab eller tilfældigt.
Jo, venskab, det er jo uendelig meget der. Afhænger venskab af alder? Kan for eksempel, kan børn og voksne være venner, og kan unge Nej, og ældre? jeg tror ikke. Altså, jeg føler ikke, det har noget med alder at gøre. Ja. Når jeg kommer herover nu, så er det nok ikke så meget for venskabs skyld, mere for, hvad skal du sige, at have nogle mennesker at snakke med. De år lige efter Lis var død, der gravede jeg mig lidt ned. Og så manglede jeg det, der hed socialt samvær. Men socialt samvær og venskab, der er ikke lighedstegn. Og jeg kører herover med socialt samvær. Jeg forventer ikke, selvom jeg som sagt ikke føler mig gammel. Nej, jeg forventer ikke venskab i en dyb kærlighedsmæssig set mere. Det gør jeg ikke. Ja. Går du op i dit udseende, for eksempel? Hvorfor? Går du op i dit udseende? Kan du godt lide at, altså, hvilket tøj du tager på, eller din frisyr, eller... Jeg er ikke lige glad med det hele. Nu tog jeg for eksempel det her. Det var en af Lis købte. Vi har jo været på Nordkap 13 gange. Vi har kørt i Norge i over 40 år. Så, og jeg kan godt lide, at jeg går ikke ud af mit hus eller hjem, uden at jeg sådan set føler, at jeg er nogenlunde soigneret og så videre. Tror du, man går mere op i sit udseende, når man er på vores alder, end på din alder? Det skulle man gerne. Det skulle man gerne, for tillade mig at sige, når man er i jeres alder, så betyder venskab, eller så betyder dette med udseende, det betyder også noget i forbindelse med, nu ved jeg ikke, om jeg udtaler det rigtigt, eller siger det rigtigt, det betyder også noget, hvem kan man senere hen knytte sig til. Okay? Ja. Og er der et eller andet, at man har lyst til at knytte sig til, jamen så vil man rent uvilkårligt sørge for, at man er både pæn og soigneret. Det har ikke noget med at gøre at være fornemt klædt. Men altså, ja. Og her til sidst, vi har nogle sidste ting her. Og det er, i går så spurgte vi nogle børn, hvad de havde nogle påstande om, hvordan det er at være i jeres alder. Ja. Nogle ting. Og det må du gerne enten bekræfte eller afkræfte. Ja. Og en af børnene sagde, at de læser meget avis. Hvad? I læser meget avis, sagde en af børnene. Undskyld, at de... I læser meget avis. Nå? Ja, det er der nok nogen, der gør. Ja. Men er det ikke kedsomhed, når de sidder der? Det vil jeg tro. Både aviser og ugeblade og så videre. Jamen, jeg holder også avis. Jeg holder også familiejournal. Det gjorde vi også i mit barndomshjem. Der kostede familiejournalen 25 øre. Hold da op. Ja. Så var der en, der sagde, at... hvad står der? I køber meget mad, var der en, der sagde. Hvad gjorde I køber meget mad. Det var en lidt... Køber. Meget mad. Det er der måske nogen, der gør. Der er forskel her. Der er nogen, der lever for at spise. Så er der også andre, der spiser for at leve. Ja. Jeg er ikke interesseret i det første. Nej. Så var der nogen, der sagde, at I lytter meget til John Mogensen. Lytter til. John Mogensen. Nå, navnet er sådan lige det svæver med. Javel. Nå, ja, det er der måske. Nu kan man jo ikke generalisere. Nej.
Så, Det var også bare og nogle... mange børn, der blev interviewet, jamen de ville deres svar, det var afhængig af hjemmet. Ikke? Ja. Hjemmets indstilling. Og sådan skal det være. Børnene skal være, skal vi sige, en lille kopi af hjemmet. Så lad os håbe, hjemmet er godt. Ja. Ved du hvad? Det var faktisk alt, vi havde. Jeg har jo slået levende fra det. Jamen, det har jeg...